Jeg har snakket om bestyren er sådan, at han på gården, nemlig i stuehuset over, og der er kring, så man kan se, hvad der er privat, og hvad der er mødesal, og hvad der er arkiv, og hvad der er stalle osv. Men altså, selve bestyrerboligen er helliget i privatlivets fred, uden for åbningstiden, og det skal være sådan, at bestyreren også har mulighed for at have noget privatliv. Men det er også sådan, at på de tider, hvor bestyreren ikke er her, nemlig hvor Kai ikke er her, fordi han skal også have ferie, siger han, så skal der jo være nogle andre, fordi når vi har dyr på gården, så er vi tvunget til, at der skal være her nogen hele tiden. Det her at have dyr, det er et meget stort ansvar. Så vi har installeret et værelse heroppe, så bestyrmedhjælperen kan sørge for, at når Kai er på ferie eller syg eller hvad han nu laver, så er bestyrmedhjælperen boende heroppe. Der er noget med, at der er dyr, der skal føde en gang imellem, som vi forhåbentlig kommer til at opleve en masse af. Der er dyr, der kan blive syge, der er dyr, der kan gå hen og dø. Og det er jo også noget, som er naturen er barsk, men det vil I selvfølgelig komme til at deltage i, nu når I går heroppe på gården. Men det kræver, at der er noget tilsyn. Jeg tror, jeg har sådan nogenlunde været det nogenlunde igennem. Nu kommer der en masse praktiske ting, som John vil fortælle jer lidt om. Men jeg vil godt slutte af med at sige, at Bredekærgård skulle forhåbentlig blive et meget varmt sted, et meget godt sted, et sted, hvor I vil føle jer hjemme, et sted, hvor I nyder at komme. Jeg personligt må indrømme, at for mig er det lidt af en festdag i dag, fordi at det er en mange, mange år et drøm for mig, der går i opfyldelse med det her. Men jeg vil godt bede jer alle sammen om, når I nu kommer heroppe, I er gode ved hinanden, I respekterer hinanden, I er gode ved de dyr, der er heroppe. Og så er der selvfølgelig også nogle små gulerødder til jer. Nu ved jeg, at det er måske nok noget for de lidt halvstore piger, men vi har altså også en antal ponyer, heste, som der kan rides på, når man er færdig med sit daglige arbejde. Og det er altså sådan, at vi godt ligesom vil sige, at vi skal altså have luge gårdspladsen derude, og så skal altså gårdspladsen luge, så det foregår ved, at man sidder og lever det op og så videre. Men når gårdspladsen er luge, så kan I gå ud og ride ude i folden på ponyerne. Og det indebærer jo selvfølgelig også, at der vil ske nogle små uheld heroppe. Der vil være nogen, der vil blive trådt over tæerne af en hest, hvis man ikke får tæerne til side. Der vil være en høne, der hakker og så videre. Vi har jo skortet til mange andre steder, hvor man har haft denne her slags aktiviteter. Der er ingen, der har kørt det så langt ud, som vi har. Men det indbefatter selvfølgelig, at vi kan ikke undgå, at I vil få lidt små uheld hen ad vejen. Det alvorligste uheld, vi har hørt om på andre lignende aktivitetssteder, det er et brækket ben. Det var en, der faldt ned for et høloft, da de skulle hjælpe til med at køre hø ind. Men selvfølgelig må I være klar over, at når I bevæger jer heroppe, og I gør nogle ting, så skal I tænke jer om. I skal tænke jer om kolossalt meget, når I har med dyrene at gøre. For dyr er stille og rolige og tamme i al almindelighed, men man kan altså også godt komme til at irritere dem, så dyr forsvarer sig, og det er ganske naturligt, og det må I respektere. Det er også derfor, vi lægger vægt på, at der i visse perioder om dagen, om formiddagen er lukket på almindelige hverdage osv. Det er fordi dyrene også skal have lov til at være i fred og ro en gang imellem. For lige så vel dyrene sover om natten, så har de altså også behov for, ligesom vi andre en gang imellem, at have sig en middagslur. Og det skal de selvfølgelig også have. Jeg tror, jeg vil slutte med det her, fordi nu er jeg også blevet kaffetørstig. Jeg håber, jeg har givet jer en lille smule fornemmelse af det, hvad vi forventer af jer, men også hvad vi kan tilbyde jer. Nu vil John fortælle jer om nogle praktiske ting, og så er det sådan, at vi har tænkt os, at vi vil gøre det på denne her måde, at nu drikker vi vores kaffe færdig, og John fortæller om de her ting,
så åbner vi over i stallene, så kan vi gå rundt og se, hvad der er af dyr. Og så tror jeg, I vil blive meget overrasket. Vi vil gå ud og se, hvor I normalt skal være. Vi har lavet nogle kort, som I ligesom kan se. De med brune farver, det er normalt, hvad skal vi sige, de gangarealer, som I opholder jer på, plus lidt mere. Men I kan lige så danne jer et oversigt over gården og hvad gården indeholder, så det kan I også kigge på. Det hænger der, jeg tror også, det hænger over i en af laderne, ikke? Kortet, så I kan se det her. Og så er det vores mening, at vi åbner fra næste mandag. Altså mandag 8 dage, når I kommer fra skole, er I så velkommen til at komme herop. Og så kører vi de første 14 dage uden beregning, for ligesom at se, om det er noget for jer. I skal ikke være bange for at fortælle os, når der er gået et stykke tid, at det alligevel ikke er jer. Det er en ærlig sag. Man skal aldrig være bange for at fortælle, at det er noget, jeg ikke har lyst til, og det er noget, jeg ikke kan klare. Det må I hellere end gerne, ikke hellere end gerne, men I skal bare komme og meddele til bestyren, siger, Kai, det er alligevel ikke noget for mig. Jeg vil hellere ned og spille fodbold eller håndbold eller sådan noget andet noget, så jeg vil gerne meldes fra her. Det synes jeg, det er en ærlig sag. Kom og sig det, uden at blive væk af jer selv. Rigtig hjertelig velkommen til Bredekærgård. Og så håber jeg, I får en god dag heroppe, og så håber jeg, at vi ses mandag 8 dage efter skole. Velkommen. De her transparenter er rent faktisk fotokopier af den pisse. Jeg vil tage udgangspunkt i børnene og jeres beklædning, når I kommer herop. Og vi skal måske tale til forældrene i den her sammenhæng, fordi det at gå på gården, det betyder, at man bliver beskidt. Så lad være med at sende dem herop i kjoler og laksebuk, fordi det børnene vil ikke tage hensyn til det, når først de er her. Det ved vi af erfaring. Så klæd dem på og sørg for, at de får fodtøj på efter det værlige, vi har, og det ser ud til at blive.